Vi arbejder også en del med træning ude i virksomheder. Vi har faktisk 3 primære områder, når det kommer til træning. Vi arbejder med præsentationsteknik, altså hvordan gør man sig over for forsamlinger, hvordan gør man indtryk. Vi har forhandlingsteknik, hvordan opnår man det optimale resultat. Og så har vi endelig som det tredje punkt, personlig effektivitet. Og det kunne for eksempel være noget med, hvordan vi håndterer vores mailbakke. Jeg ved ikke, hvordan din mailbox ser ud lige nu, men jeg vil tro, at du har mere end 10 mails, der ligger sådan og afventer, at man gør et eller andet ved dem. Så den slags opgaver har vi leveret i stor stil til større som mindre virksomheder. Når det drejer sig om træning, så har vi en klar overbevisning om, at der skal handling bag. Og det er den handling, der skal bag. Jamen, det er faktisk kursistens handling. Vi tror ikke ret meget på den her slags kurser, hvor man sidder tilbagelænet og slår ørerne ud og læner sig lidt tilbage i stolen, og i grund og grund så kører man en masse hjemmevideo. Og hører måske lige en anelse efter, og får selvfølgelig noget med sig. Men vi er ganske overbeviste om, at hvis man skal have varigt udbytte af den viden, man arbejder med på et kursus, så bliver man nødt til at agere. Man bliver selv nødt til at bearbejde det. Og det praktiserer vi i stor stil, når vi er ude og leverer træning, eller for eksempel sådan som i mit tilfælde, når jeg er på Aarhus Universitet som ekstern lektor, hvor jeg har et forløb i Stakeholder Relations Management.